Velkommen til Havnsbjerg. Mit navn er Thomas Bæk. Velkommen til, Philip Nissemann. Goddag. Hvad har du til mig i dag? Opel Insignia. Den ser del med fin ud. Det er helt vildt smart, den spiller. Det er så altså meget, meget flot bil. Står så skarpt i den her hvide farve her. Det må man sige. Philip, prøv lige at filme ind i bilen en gang. Bilen her, den er ikke ret gammel. Det er en 2018 og kun kørt 63.000 km. Udstyrsionen på den, det er en Dynamic, så der er super fed kabine med de her sportsstole her. Sportslæder er ret multifunktions med varme rette også. Elrude centrallås, elrude hele vejen rundt. Fuldautomatisk gearkasse, klimasystem, stort lækkert navigationssystem i, også med Apple CarPlay. Så den har både sit eget navigationssystem, men den kan også tage navigationen fra ens telefon af at banke op. Lad os lige prøve at tjekke om det bag en gang. El bagklap. Nu er det her jo ikke, det er jo ikke den mindste bil i sin klasse, og det kan man virkelig se her. Der er kæmpe plads her. Om det er barnevogn eller bagage eller hvad man nu har lyst til, jeg tror der er plads til det meste. Hvis I har lyst til en prøvetur, så kig ind forbi Havnsbjerg. Vi ses.